Det er mig, der hedder Richard Thomsen. Og det er mig, der er campingvar. Ronny, rolig, gal er vi med fodbold. Og danse Staffan er mit navn. Vi er skurken i Ramasjang. Vi står rundt omkring, mens vi snupper dine ting. Vi er skurken i Ramasjang. Og vi låner ting. Ja, vi låner ting. Man vidste ikke rigtig må. Preben følelsesnak, det er det og hider. Og fru Brud og kvast af mig. Jeg kan stjule mig, jeg er Hanne Riffel. Og vi snupper ting for dig. Vi er skurken i Ramasjang. Vi står rundt omkring, mens vi snupper dine ting. Vi er skurken i Ramasjang. Og vi låner ting. Ja, vi låner ting. Man vidste ikke rigtig må. Rolig. Der er meget mere Ramasjang Mysteriet med Christian. Find Ramasjang på DR TV.